passe meget sjovt sådan en her. Den lyder altså vildt nok. Jeg havde sådan en her i den første version, som jo larmer mere med... Som larmer mere end det? Den larmer mere end den her, og min har så Capristo udstødning på. Den der udstødningsspjæl der, det kan man jo sortere fra. Det leder fuldstændig sit eget liv. Den, men nogle gange slog den til, nogle gange slog den fra. Man kunne slet ikke styre det. Bæk, vi skal til det. Ja. Det her det er så vores program 2, eller del 2 af vores leasingprogram omkring biler, du skal holde øje med i 2021. I den første del, der forklarede Rasmus Bæk, det er vores salgschef i leasing, han forklarede, hvordan reglerne er inden for leasing, og hvorfor det er, at det kan være fordelagtigt at finde biler, der er 3 år gamle eller ældre. Og vi kører stadigvæk Range Rover Sport SVR, og den har stadigvæk 575 heste. Og den er, ja, det gad jeg altså godt. Rundt i hverdag. Men vi skal kigge på sportsvogn i dag, og vi har lavet en tung liste, hvor der faktisk er en del hængste med. Fordi utrolig nok er der en del Ferrari'er, der fylder 3 år i år. Ja. Og vi er jo ikke farvet af noget, så Nej. Vi har jo bare kastet nogle Ferrari'er ind. Og derfor starter vi med en Ferrari, som Rasmus Bæk har valgt. Og den første på listen, Rasmus, det er en Ferrari 812 Superfast, bare lige for at komme i gang. Ja, ja. Hvorfor er den med? Jamen altså, det er jo den store Ferrari GT-bil. Eller, den er jo meget mere aggressiv end en GT. Altså sådan, når jeg tænker GT-bil, ja, så tænker jeg sådan lidt Continental GT. Ja. Men 812, den har jo 800 heste. Den har 800 hestekræfter, liggende et godt stykke ude foran. Ja. Mange kender den jo helt tilbage fra F12'eren. Jamen 812'eren er jo en meget anderledes nyere generation end den mere dynamiske bagakselstyring, ja, ja, blandt andet. Ja. Og så 800 hestekræfter, det er vildt. Og det er vildt at prøve at kunne proppe ind i sin hverdag. Ja. Og det er jo netop derfor, vi taler om den nu her. Fordi men den er vild, altså sådan, og jeg har ikke prøvet den nu. Jeg ser frem til i 2021 at kunne lave en eller anden leasingvideo med den. Altså jeg kan huske, første gang jeg prøvede en F12, ja, der var den ved at skræmme livet af mig. Ja. Fordi den var så, hvad kan man sige, two-faced. Altså den kunne både være sådan komfortabel og afdæmpet, ja, og så når du trykker til den, så var den jo fuldstændig sindssyg. Ja. Ja, første gang jeg prøvede en F12'er, det var på racerbanen Ascari nede i Spanien. Ja. Og sammen med en instruktør, og jeg er ikke så... Altså, jeg er ikke racerkører. Nej, og lige at skulle styre sådan en der med en tung motor ude i fronten, og, ja, og så simpelthen et helt utroligt kraftoverskud. Ja. Altså, kan man sætte nogle ord på, hvem der går ind og leaser en 812 Superfast? Det er en Ferrari-entusiast. Altså, ja, det er typisk folk, som har berørt Ferrari på et andet tidspunkt. Så ikke en førstegangs Ferrari? Nej, det er lidt utraditionelt. Ja. Jeg tror faktisk, der er et par stykker, men det er lidt utraditionelt. Ja. Fordi at man lige pludselig vader ind i en bil med 800 hestekræfter, ja, det er et stort hop for de fleste andre biler. Og mange andre, som måske begynder at røre ved Ferrari, har måske stiftet bekendtskab med Ferrari i biler, hvor man har motoren bag ved sig. For det er det, de mange forstår ved Ferrari ellers. Ja. Så det er typisk en, der har andre, eller har haft andre, og så har lyst til at have en bil, man kan bruge faktisk lidt mere som hverdagsbil. Det er også derfor, vi har den med, og har den med som den første bil her, fordi den nu sådan i lidt videre udstrækning går ind i sit tredje år, og derfor bliver betalelige, trods alt, eller mere betalelige. Men man kan jo også sige, at de her leasingregler gør jo også, at jo større værdi vi snakker om, jo større besparelse er der jo så også i det. Så, ja, så sådan noget som en 812 Superfast må jo være noget, hvor du kan, hvad kan man sige, at tallene begynder der at ændre sig markant. Ja, det er det. Det er svært at sætte tal på det, fordi leasingaftaler kan være struktureret på mange forskellige måder. Det havde vi også en snak om inden her i dag, at om vi skulle sætte konkrete tal på. Men det er jo lidt svært at sætte konkrete tal på, fordi hver leasingberegning er jo også i forhold til, hvad kunden har brug for. Ja, præcis. Og der kan også være stor forskel på, hvad biler de koster. Ja. Altså det, som vi kalder for stålprisen på bilen, ja, ja, det kan svinge ret meget. Så derfor er det, baseret på, hvad den har kørt, og stand og service osv. Og nyprisen. Ja. Og nyprisen. Fordi den kan godt være meget forskellig på sådan en 812. Og det mener du i forhold til, hvad den er specificeret med ekstra styr? Ja, ja. Okay. Interessant. Men Bæk, vi kan jo ikke tale om Ferrari'er hele dagen. Nej. Vi skal videre. Det kunne vi godt. Ja, det kunne vi godt. Men vi skal videre til nummer 2 på listen, som er en bil, du brænder for. Ja. Fordi den kom du og fortalte mig om.
Det er en Rolls Royce Phantom. Ja. Ja, ja. Ja, nu men, ja, snakker vi. Ja, ja, ja. Ja, det kan virkelig det kan virkelig lidt sjovt at lige at tage den med på den liste her. Nej, overhovedet ikke. Jeg synes det er sjovt. Jeg synes det er en meget fornuftig, det der forbrugeroplysning. Det er forbrugeroplysning. Ja. Altså den passer jo ikke rigtig ind i det her med familiebilerne vi snakkede om plads sidst. Til det, og, men, ja, det er det. Ja. Men Phantom, altså ja, men det er mere for også at tage en bil med her i det her program, som er sådan for absolut øverste hylde. Ja. Den er ekstraordinær. Ja, den er ekstraordinær. Og den bliver den bliver 3 år nu her. Og igen, altså vi er oppe i nogle leasingpriser, nogle anskaffelsespriser på bilen, som er meget større end hvad man ellers lige kender fra mange andre typer af biler. Men det er jo vigtigt her at sige, at den Phantom, som vi snakker om, det er sådan generation 2 Phantom, ja, ja, som egentlig udvendigt ligner ret meget den gamle. Ja. Der er nogle designmæssige detaljer, der adskiller, men den er bygget på en helt ny bund med helt ny elektronik og teknik. Ja. Så den er faktisk en helt ny bil, og det er den, vi taler om. Men vi er også oppe i en pris her, hvor alternativet måske er at købe en båd, eller ja, en jagt, eller et ekstra sommerhus, eller et eller andet flot, som ikke knytter sig så meget til transport, ja, eller hverdagstransport, ja, i hvert fald. Ja, præcis. Så derfor tog vi den med, ja, fordi den er trods alt 3 år. Det er jo ikke en sportsvogn, som vi taler om, men det er jo en ekstraordinær bil, eller hvad kan man sige, en helt ekstrem bil. Ja. Vi går videre til nummer 3 på listen. Det er en Ferrari, utroligt nok. Ja. En GTC 4 Lusso T, og det vigtige er T'et i den betegnelse, fordi Lussoen er sådan set ældre end 3 år. Ja. Men T-modellen, der kom i 2017, den er udstyret med en V8-motor med 610 heste. Den har så ikke firehjulstræk, men ren baghjulstræk. Og den går 0-100 på 3,5 sekunder. Lusso generelt er interessant, fordi det er muligheden for at proppe noget Ferrari ind i sin hverdag. Ja. Og det har det været helt tilbage fra dens forgænger, den der hedder Ferrari FF. Mm-hmm. Men det er klart, at med den helt nye generation, der kom sammen med Lusso, der skete der jo noget helt, helt andet, og man havde fået mulighed for at udvikle alle systemer på en måde, så den var fuldt ud på det tidspunkt på toppen af alle andre konkurrenter, og så var en Ferrari. Mm. Lusso T'en er interessant at tale om, fordi at der er også et, udover at den har jo over 600 hestekræfter, ja, den har en performance der er fantastisk på alle måder, så er der jo også et prisperspektiv i det her, fordi Lusso'en kom jo som en 12-cylindret bil med firehjulstræk, og der er trods alt stadigvæk et prisgap mellem en Lusso V12 og så en T'er. En performance Ferrari til, ja, hverdagen, som ikke nødvendigvis behøves lige at have den her ekstra top, ja, af 4-cylindere ekstra. Ja. Det er ikke ret mange mennesker, der har brug for en 12-cylindere bil i sin hverdag. Men flere mennesker burde have en 12-cylindere bil i sin hverdag. Det burde de nok. I hvert fald nu her, mens chancen, ja, stadigvæk er der, fordi det får nok en anden. Ja, det gør det nok. Desværre. Bæk, vi skal videre til nummer 4, ja, på listen, og det er en Bentley Continental GT. Ja. Og det er coupé-versionen, vi taler om her. Ja. Ja, ja, for det er dig, der har lavet listen. Ja, ja, det er rigtigt. Så vi får lige sådan. Ja, men det er rigtigt, men det er jo selvfølgelig, fordi coupé-versionen i den nye Continental GT, den kom i 2018. Og, ja. Men her er det jo vigtigt at sige, at her taler vi så en V12'er. Ja. Og ikke V8'eren, der faktisk kom lidt efter, ja, som ikke er blevet 3 år endnu. Yes, ja. W12. Ja. Ja. Hvad kan du sige om sådan et? Vi burde næsten lave et V12-program. Ja, ja, ja. Jamen, jeg har da selv en V12, jeg godt kan kaste i bulle. Ja, det er... Ja, ja. Det hiver jeg gerne frem, det S, ja, når der er brug for det. Ja, men det er også noget, der giver lidt ro. Jeg tror, at vi skal stemme sammen med hele familiens, eller hele husstandens biler for at komme op på 12-cylindere. Ja. Jeg tror, mange, der sådan tænker på Bentley, hvis man har bare lidt interesse for biler, kan genkende de her to store runde forlygter i den her store coupé. Og det er jo sådan meget klassisk. Meget klassisk GT-bil. Meget klassisk GT-bil, ja. Ja. Bred og utrolig luksuriøs i dens, i dens indre. Lækkert materiale, ja, lækkert, ja, læder, ja, og... Og så det at have en 12-cylinder bil i det hele taget er,
er meget anderledes, end hvis man kommer fra en 8-cylinder eksempelvis. Grunden til, at vi også tager den med her, er fordi, at springet fra den tidligere generation til den nuværende er ret stort. Ja. Hvor nogle af de andre biler, vi taler om, jamen, når man kigger på Fatty Rolls Royce'en før, der sker sådan en lille evolution på designet. Men lige præcis på Bentley'en er det et ret stort skifte. Ja. Bagenden på den ser meget anderledes ud. Den ser mere strømlignet ud, sådan lidt mere nutidig, kan man sige. Ikke? Ja, præcis. Og på fronten har de selvfølgelig holdt fast i den her store eksklusivitet, men lygterne får så helt andet udtryk, og det er meget tydeligt at se, at det er en ny model, der er kommet. Ja. Altså, jeg blev overrasket over, da jeg kiggede tallene, hvor hurtigt den egentlig er. Og det er måske, altså 0-100 er jo så en ting og sådan noget, men det er jo en ret tung bil, sådan en Continental, stadigvæk omkring 2 ton, og den har en topfart på 333. Har den det? Ja. Nå. Hvor man tænker, det er kvikt. Det er meget kvikt. Så skal vi til den femte og den sidste bil på listen, og det er igen en Ferrari. Ja, dem har vi fået nogle stykker af. Det er jo det er jo tilfældigt, men der er bare mange, der går ind i sit tredje år her i år. Og den sidste, så vidt jeg husker listen, så er det en Ferrari Portofino. Præcis. Det er jo måske svært at omtale en Ferrari som en all-round Ferrari. Men det kan man jo godt. Altså, men det kan man lige præcis på Portofino, tror jeg heller ikke, man træder nogen over tæerne ved det. Nej. Den har mulighed for at prop fire personer ind i sig. Ja. Jeg vil sige, du har muligheden. Du har muligheden. Ja. To af dem skal nok være små børn. Ja. Man kan tage taget af og på. Det er et stålfoldetag. Man kan bruge den til sin hverdag, og så har den en rigtig god, altså den har en rigtig fin performance. Ja. Stadigvæk 600 hestekræfter plus. Og har fået egentlig sådan relativt meget aggressivitet i så mange taler jo om Portofinoen som en ny California, dens forgænger hedder California. Men ja, det er nu nok også bevidst, at man har valgt en anden navn til den, for det er en meget anderledes bil. Ja, det er ret anderledes, man kan sige. Der er meget mere Ferrari-identitet i en Portofino, end der var i en California. Ja, der er i hvert fald stor forskel på en California til en California til en Portofino igen. Det er som om, der sker rigtig meget. Det er nogle store knæk, der er hver gang. Men jeg kommer aldrig til at tage California ned, nu er det ikke for at afbryde det her. Nej. Fordi folk, der har haft California, har været rigtig glade for dem. Og man har set flere, som er gået fra en California til en California T. Og det har nok også, for de mennesker, der har haft de biler, de konverterer jo i høj grad til Portofinoen, fordi man der har stor brug af bilen. Så det er også Ferrari, der får lov at køre nogle kilometer. Ja, det er det. Men jeg synes også, der er sket meget med alene det tekniske spring, der er fra California til California T, og det er jo turboerne, der kom til. Ja. Det gør jo bare noget ved bilen. Den skifter jo karakter på en eller anden måde. Ja. Valgte man så også at give den et ret stort facelift i samme ombæring, ja, som gør en del ved udtrykket. Men Portofinoen er jo ikke til at kende. Nej. Altså jo, måske lige silhuet eller sådan et eller andet med California T, men udover det, så er det jo ikke, du kan jo ikke se nødvendigvis sådan, så meget slægtskab i de to biler. Nej, altså især hvis du sammenligner med en første generations California, kan man slet ikke se det samme model. Nej. Og det er nok også derfor, at den har fået sit helt eget navn. Ja. Det er sin egen bil. Ja. Men Bæk, det var sådan set 5 sportslige biler. Ja. Ja, det var 4 sportslige og en bare ekstremt luksuriøs bil. Ja. Som man skal holde øje med i 2021 i set med leasingøje. Og hvis I har brug for noget hjælp i forhold til leasing, så er der noget kontakt nede i beskrivelsen af videoen, hvor I kan få fat i Bæk, eller I kan skrive direkte til mig, og så skal jeg nok stille jer videre til den rette medarbejder. Tak fordi I så med. Husk at abonnere på Formula TV. Husk også at give os et like inde på Facebook. Tak fordi I så med. Er der mere, du vil tilføje? Det er en fed bil. En fed bil. Altså, jeg kunne godt tænke mig. Ja, det kunne jeg sgu også. Også fordi man kan bare